Fasse det alt sammen. Det er Kovitas Anufi her, og vi er tilbage med endnu en Minecraft-video, og vi fortsætter på det her parkour-map, så det skal nok blive rigtig godt. Anufi, du har efterladt mig lidt her bag ved dig. Ja, men jeg er et sted, hvor jeg ikke er sikker på, hvor jeg skal hen. Men jeg vil så sige, det er heldigt, du er et sted, ikke? Det er rigtigt. Fordi... Jeg spawnede ind, og jeg aner ikke, om det er... om jeg skal den ene eller den anden vej. Det er lidt uheldigt, så nu prøver jeg bare. Jeg blev lige teleporteret. Jeg var lidt forvirret. Nå, okay. Ja, jeg har gået den rigtige vej. Men hvor skal vi... Jeg faldt ned. Vi skal ned i træet eller hvad? Og så op, og så hen, og så afsted. Vi skal ned på slimklat. Yes! Slimklat. Det er bare... Slimklatten. Oh, shoot. Det her, det er langt level, så. Med mindre der er sådan et helle undervejs. Eller er det et nyt level? Oh, det er et nyt level. Det her, det er... Never mind. Hvorfor kan jeg ikke klare den? Jeg klarede den. Jeg er vinderen. Ja, du vandt. Altså, jeg er rigtig god til sådan noget her. De kalder dig parkour. Men det er faktisk ikke engang løgn. Altså, nogen kalder mig... Hvorfor? Nu tager jeg det roligt der. Jeg falder ned af det samme sted hver gang, og det er dumt. Altså, man kan sige, hvis du bliver ved med at gøre det samme igen og igen... Det er idioti. Ja, jeg falder hele tiden ned. Lad mig skubbe til mig! Jeg skubber dig ikke til dig, mand! Du skal da bare lade være med at være sådan en snydepils. Men hvad skal jeg her? Skal jeg herind? Nej, der kunne man ikke komme ind. Der var en halv høj. Ja, du skal... Ja, der er sådan... Du kan lige komme lidt ind, og så kan du komme videre. Okay. I understand. Det er første gang. Det er fordi, du snakker der... Dansk. Dansk. Vand med citrus. Dansk vand med citrus. Dansk vand med citrus. Ja. Er det her rigtigt, eller er det forkert? Jeg tænker, det er rigtigt. Jeg havde hygget mig sådan, efter sidst vi spillede det her. Det var så hyggeligt. Men, ja. Men jeg er allerede mega frustreret. Men det kan jeg da godt forstå, det er jeg også. Jeg har ikke husket min cykelhjelm, jo. Jeg klarede den. Jeg er officielt... Nej! Hvad så? I feel very long down. Jeg tror, jeg måske skal tage mig bedre tid og kigge rundt og se, om der er en bedre mulighed end bare at... Der er ikke en bedre mulighed. Det er bare den der... Det er bare dødens pølse. Med remoulade. Det er du også. Og tak. I'm the sausage of death. Jeg klarer den. Okay. Du kan ikke blære dig, bare fordi du er ældre end... Hallo? Kom ned på mit jord. Jeg tror lige, skubbet op på den røde. Nej. Det har været på det. Det har været total chokolade. Du skal ikke... Skal jeg prøve? Nej. Okay. Vi skal bare svømme. Nej, jeg kom til at trykke... du så, hvad jeg gjorde. Ja, du skal ikke daske til mig. Jeg kom til at trykke mellem egen og mig. Vent, hvad? Hvordan giver det her mening? Nå, wow. Det er sådan noget, hvordan man skal skynde sig, fordi vandet stiger. Vandet stiger nu. Nej, jeg fejlede det sidste hop. Det var det af de nemmeste hop. Jeg har allerede fejlet det her. Nej, jeg drukner. Jeg skal bare lade være med det, jeg gør. Altså, okay, det lyder dumt. Jeg skal lade være med bare... Don't træk det vejr. The giver. Hvorfor tager det ikke roligt her? Jeg ved ikke, hvor jeg skal hoppe hen herfra. Du da. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hoppe hen herfra. La-da-di-da-di-da-di. Lugter du til mig? Ja, du lugter... Hvorfor er det, jeg ikke tager mig bedre tid? Slap nu af, Johnny G, og vær glad og fri. Nå, er det bare en dropper? Nej, det er ikke en dropper. Det er en kravlopper. Hvad er det her? Er du der? Jeg kan ikke komme ned nu. Tryk på start level, så skal jeg. Hvor står det? Nå. Og hvad så? Ja, så skal vi kravle op, og så kommer der vand. Nå, easy, John. Easy preps. Jamen, hvor var du så hen herfra? Gå væk. Hvad er det for virkelig fair? Nej, men jeg skal jo finde ud af, hvor vi skal hen, fordi det kan du om, ikke finde ud af. Nej, men kan du? Ja. Hvor skal du prøve så mange gange. Hvor skal vi så hen? Du kan ikke komme op derovre. Giv mig lige en chance til at finde ud af det. Det her er vejen op. Jo. Ja, kom, skynd dig. Start level. Det kan kun gå for langsomt, Bunny Johnny. Hvorfor løber du sådan en mærkelig vej? Det går i hvert fald for langsomt. Det er helt sikkert, dog. Kom så, Bunny Johnny, vi skal... Hurtigt! Hvad er det her så? Det er jo lort! NEJ! Kom så, Bunny Johnny!
Men hvad hvis jeg starter level nu? Det kan du ikke. Level in progress. Nej, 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 nej. Du overhalede indenom. Hans! Okay. Dins! Ja, jeg ved ikke, om jeg er gået den rette vej. Nej. Eller hvad? Op! Kom nu. Kom så god, hvad hvis du kan klare det? Jamen, det kan jeg jo ikke. Hvor skal jeg hen herfra? Op. Men der er ikke... Jeg kan ikke hoppe op. Jeg skulle have taget guld ud, eller hvad? Dårlig. Ej, det her level ikke. Det er seriøst til at få lange... Ej, men så fald af. Det er ligesom at speedrun. Bare uden at det er sjovt. Ja. Speedrun har ellers altid været mega griner. Synes du? Nej. Du kalder mig diamanten, for jeg er usleben. Mit navn, det er Preben, og jeg har ingen ben. Preben usleben? Uslebende Preben. Det er faktisk løgn, at Preben ikke har nogen ben, fordi det ligger vidderligt i navnet. Eller også så er det pre-ben, altså før ben. Ja, altså det er før, han har ben. Mm. Så er det et fosterstadie, vi er ude i. Lige om lidt, så lægger jeg mig i hvert fald i fosterstilling. Og græder. Jamen, jeg laver en nufi, altså. Jeg laver en kæmpe nufi. Godt. Det er bedre lige at prøve den 20 gange, inden man beslutter sig for at tage det op. Tag Herkules i hånden og kom den her vej. Jeg tager Herkuladedrikken i munden og barber løs. Why are you doing this to me, huh? Jeg ved det ikke. Men hvad sker der for, at vi begge to er klar? Op her, og så vent, og så... NEJ! Hvad skal man så her? Nå, wow, der er en stige. Ja, der er en stige. Det vidste jeg ikke, kunne godt have fortalt dig før. Men jeg ved bare ikke, hvad du skal derfra. Kan du komme over der? Okay. Nej, ved du hvad? Jeg kan godt klare den her. Okay, jeg fortsætter. Ja, det gør du bare. Vi ses i mål. Det var virkelig... Jeg havde ikke set, der var en stige. Hvis jeg havde set den, så tror jeg måske, jeg havde klaret den før også. Hvordan havde du egentlig ikke set den? Vi står deroppe på platformen hele tiden. Når man er i gang med at løbe, så er det ikke lige hovedet, man bruger. Altså, man opbygger ligesom sådan en, en muscle memory over tid, ikke? Du er en muscle memory. Du er en musling. Det lyder ikke særlig rart. Der er noget galt i Danmark. Dybbelmølle maler hele af helvede stille. Bare futte tegne, drenge er i orden, kan man få det, som man vil. Du. La da di da di da di da di da di da di da dum. Dum. Da da di da di da di da di da di da dum. Det hjælper. Jeg er noget længere end jeg... Nej, jeg er ikke noget længere end jeg nogensinde har været før, men tæt på. Jeg kunne være noget længere, hvis jeg havde været længere end jeg nu er. Har jeg været her før? Det har jeg været før. Det gider jeg ikke at høre om. Jeg er en fiasko. Jeg føler mig som en fiasko. Lupe fiasko. Jeg er videre, prøvede jeg at sige, men jeg sagde, jeg er videre. Har du klaret den? Ja! Jeg er så stolt af dig, Nufi. Du var også kun i kvarter om det. Ja, men jeg var også i kvarter om at klare den ene, så vi var lige lang tid om det. Haha. Wow, you have really been a sad boy. Yeah, sad boy. What you gonna do? When I do kung fu. Hvorfor er du med på det? Jeg kan virkelig ikke klare det her. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Jeg er simpelthen helt... Det her, det giver minus mening! Er du okay? Nej, mine hænder begynder at lukke mærkeligt, fordi jeg sveder så meget. Men det kan da godt se, så er du ikke okay. Er du okay? Nej, jeg lyder som en, der er okay. Nogle gange gør du. Andre gange gør du ikke. Nogle gange lige gør nu. Lige nu? Lige nu er en af de gange, hvor du forlyder okay. Drømmen går i opfyldelse. Hans sukkerro på den ene balle. Det vil alle gerne have. Men det sagde de til mig, at jeg ikke måtte... Yes, blæt! Okay. Er det en farveblæt, eller er vi, hvad er vi ude i? Hvor skal jeg hen ad?
Ja, det ved jeg da ikke. Det kommer an på, hvor du er henne. Elro! Jeg er helt nede på bunden, selvfølgelig. Jeg kan komme videre. Jamen, så skal du op. Der var ikke nogen til at fortælle mig, Kovaltasaren, af tredje rang, hvordan jeg skulle gøre. Okay, kan du... Ja, det der. Så skal du bare hoppe videre over. Jeg prøvede at bruge rigtig lang tid på at hoppe op på de der blokke der. De der halve op? Ja. Ja, det, kunne jeg, det vidste jeg hurtigt, at jeg ikke skulle. Ja, men det vidste jeg ikke, okay? Blyant. Okay. Hvorfor kan jeg... Jeg momentum er den der. Jamen, det behøver jamen, du ikke. Jamen, altså, far. Nå, men det skulle... Så burde jeg da bare have fløjet hele vejen over det her. Altså. Jamen, det gjorde du også, men du fløj for langt, og så blev du nødt til at betale skat. Jeg ved det ikke. Jeg har det lidt varmt, og... Armelanser. Hvordan? Oh, Jesus. Skal jeg hoppe herfra eller derfra? Jeg skal derover, skal jeg, ikke? Åh, glass panes! Ja, det... Det er... Det. Ja. Det er ikke så slemt. Jeg var kun 4 forsøg om det. Ja, men det er det der... Alt det, inden man lige skal. Ja, så prøv bagefter, Joe. Er det her et Mongo Jungle Løb? Oh my Jesus! Det er også min Jesus. Stop. Bare roligt, der er Jesus nok til alle. Det var ikke tidspunkt. Død! Død? Ej, ja. Tidspunkt død. Jeg var lige i tvivl om derfra. Men jeg er i tvivl om, jeg skal hoppe herfra, derfra eller herfra, altså. Prøv at sige, skal man hoppe herfra? Nå, man skal måske bare stille sig op på den der, og så hoppe ned. Jeg synes, det var ret nødt. Hej. Hej, det var godt klaret. Amen. Ole Gunnar Ejner. Hvad? Skal man hoppe ned på de? Okay, man skal ikke lande på dem. Yes. Skal jeg man ikke lande på slimeblokken? Nej, jeg prøver at hoppe på skyen. Jeg lander der, man! Okay, cool. Jeg stiller mig her, så slår jeg dig derhen. Tak. Det virkede. Det virkede. Kom nu, synk. Slow and moan. Slow-mo. Oh. Slow moans. Det er den langsomme moans. Ja, det var lige det, jeg sagde. Jeg hører med ørerne. Hvad skulle man gøre uden? Jeg ved ikke, hvad man skal. Præcis. Det behøver man heller ikke at skulle vide for at gøre det. Skal vi lige løbe rundt om en enebærbusk? Jeg klarer løber du? En enebærbusk højere end dig. Er du en enebærbusk, der er højere end mig? Nej, jeg faldt ned i det her. Jeg ved ikke, hvad der sker herfra, men der... Oh. Jo, det vil jeg gøre. Kowalsk? Ja, jeg sidder fast i det her. Nyd udsigten. Ej, stop. Jeg videre. Jamen, du behøver ikke at blære dig, din... Hvor skal man hen på de der snip-ting? Når der skal man starte. Det er meget mere nemt end det. Det er meget mere en direkte vej, end man lige sådan tror. Jamen, nu er jeg oppe i et træ. Hvor skal jeg så hen efter... Oh, wow. Jeg fandt ud af... Og du er langt foran nu, mand. Ja, yeah. Det næste level er ikke særlig svært. Nej, tydeligvis ikke, hvis du kunne klare det. Wow! El Preps. Preben, sølvsvær. Det ved jeg ikke, hvem er. Wow. Hvordan flyver jeg så højt? Nu er jeg bag ved slottet. Hvor skal jeg så hen? En chimpanseprop. Det er faktisk... Vidste du godt, det faktisk ikke var champagneproppen, der sagde lyden? Ja. Wow! Var det et seriøst moment, eller...? Nej. Okay, fordi nogle gange så kan man godt lige komme i tvivl, om du mente noget seriøst, eller om du bare var dum. Wait a minute. Was dein ein minut? Ja! Vent et minut! Seriøst, vent et minut, så jeg kan indhente dig. Am your dad. Jeg ved er du allerede blyat? Jeg er allerede din dad. Altså, jeg synes bare, at det bliver sådan lidt trivielt, det her. Sådan lidt ensformigt. Jeg synes ikke. Nej, men det er også fordi, du klarer det. Kom, du giver hurtigt op. Jamen, det er også fordi, at jeg er født i opgivelsens måned. Hvad er det for en måned? Den måned, jeg er født i. Du må... Har du snart første, eller har du haft? Du må snart have sådan. 3 måneder og fra nu.
Det er ikke os alle sammen, der kan være født tidligt på året, vel? Nej, det er Woofer. Det var meget opvindsomme. Hej, Woofer. Hvad? Jeg forstår ikke mig. Nej, jeg forstår dig heller ikke. Altså, hvad går det her ud? Det er TNT. Det har jeg ikke klart. Nej. Og det er irriterende at se det der TNT, når man falder ned. Altså, det opdaterer sådan... Hvordan opdaterer det? Skal man hoppe op på lunden for at komme videre? På nogle af dem, ja. Ja, det er ikke sjovt. Endelig. Hvor skal vi hen herfra? Klarede den? Nej, jeg klarede den. Så det er sådan set meget dejligt. Jeg er stolt af dig. Jamen, jeg er også en stolt datter. Findes der andet end stolte datter? Døtre? Datter! We are stupid in the heads. In the head. Oh nej. Det her, det tror jeg godt, du kunne finde på et tilde af. Mathilde? Skal vi have noget Mathilde? Fordi at der er mange steder, hvor man sådan kan... Hvis du dør her, så falder du forfra. Falder forover? Det er jo forover. Nej, de er forfølge. Nej, ved du hvad? Det er det er ikke okay, det der! Hva? Nå, hvorfor? Hvad? Fuck! Jamen, sådan der. Er det det der oppe i træet der? Ja, det var virkelig træls. Ja, det var lidt noget. Man må ikke røre vandet. Jamen, tak fordi jeg ved det. Du skal ikke hoppe i vandet. Jo, nej, det gør jeg ikke. Jeg svømmer bare. Så det er bare... Nå, ja. Det er et sted, hvor man godt lige kan. That's a bit annoying, mate. I'm from Copenhagen. Sådan der, kom så gyrlig. Gyrlig? Det er en blanding af Gurlig og Gunhild. Vidste du godt, at... Og gulvbrædder. Gilbert. Gulvbrædder. Altså, gulvbrædder. Jumbarene på tjone, perketic. Hvornår vil du helst have bananerne? Mens de stadig ikke er alt for overmodne. Jamen, de skal lige have nogle brune pletter. Det er ligesom dine underbukser, ikke? Jo. Jamen, jeg kan slet ikke bruge mit hoved i dag. Jeg sagde, den der var irriterende. Nå, det eneste, der er irriterende, det er dig, der sådan kommer med et eller andet dumt, og så sidder du bare og griner af det sådan. Men det er også sjovt. Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Jeg hørte kun dig grine, og det synes jeg ikke var sjovt. Det var fordi, jeg spurgte, om du var jaloux på mine parkourhoppeskills. Og det synes jeg er meget sjovt, fordi det er en lidt mærkelig ting, at du kan være jaloux over så meget, som du er. jeg forstår det stadig ikke. Jeg ved det ikke. Fy. Okay, nu er jeg på den her sandlejerskole. Man kan bare svømme op i vandet. Ja, hvis vi kan blive noget af det. Oh. What? Okay, der skulle man ikke dø. Skal man ned i brønden? Jeg plejer at besvare dine spørgsmål selv lige efter. Nej, du skal ikke ned på brønden. Jeg har lyst til at spørge, hvad jeg skal, men jeg tænker, at du bliver irriteret hver gang. Nej, jeg bliver ikke irriteret. Det er bare, når du spørger, så svarer du selv 2 sekunder efter. Ja, og det er fordi, at jeg ved, hvor jeg skal hen, men jeg har ikke lyst til at bekræfte mig selv i, at jeg ved det. Jeg vil bare ikke vide, hvordan jeg klarer det her level. Jeg skal spørge. Jamen, det er fordi, at hvis det er... Altså, det er jo min bangeste anelse, ikke? Hvad? Men levelsen lige nu er meget nemme. Jeg tror, jeg er kommet ind i en god kendel. Ja, men det er fantastisk. Jamen, altså, jeg er ved at nå til et punkt, hvor jeg ikke synes, det er sjovt mere. Pommes frites smager. La da di da di da di da di da di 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 di. Det er en omvendt dropper her. Tak. Er det sådan en hopper? Nej. Wow, det virkede ikke det der. Wow, det virkede ikke det der. Lord. Let. Blyant.
Jeg er en minoritet. Okay. Hvorfor siger du det? Ej, det ved jeg ikke. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg siger noget af det, jeg siger, altså. Hvorfor er det, man først skal klare en masse ting, inden man skal... Før man så skal klare noget mere, ikke? Op igennem en... Jamen, noget helt... Altså, du skal først klare noget parkour, og så bagefter, så skal du op igennem sådan... Hopper-dropper-ding-a-dog. Hopper-dropper-ding-dong. Hopper-di-hopper-di-hey-hey. Hopper-di-hopper-di-hey-hey. Waka-waka. Waka-maka-waka-cha. Hvorfor er det, jeg ikke rydder op af? Salmonella. Hallo. Det er salmonella. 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 Da-da-da-da-da-da. Salmonella. La-da-di-da-di-da-di-da-di-dum. Salmonella. Kald du lige mig dum? Ja, jeg gjorde så. Salmonella. Ved du godt, at hvis man spiser... Men Achmiela! Hvis man spiser en masse laks, der er råt, så får man salmonella. Eller hvis der er min... Joe's dårlig. Er det skidt? Jamen, hvis min... Hvad er hun for til mig? Hvis min et eller andet spørger, hvad er det? Og jeg så siger, det er salmon eller salmon. Fordi hun hedder Ella. Nej, hun hedder Kirsten, men... Men du sagde ikke, at hun hedder Ella. Du sagde bare, at hun må være et eller andet til mig. Ja, nej, det var, hun hedder Ella. Det var ikke det vigtige. Det var en, der hed Ella. Ella, det var det vigtige, den her. Waka waka waka. Under mig, Samuella. Jeg er på 64 nu. Ja. Yeah. Det næste, jeg sat, det er bankekæde. Jeg har sat The Turbo Wars. Men jeg var tæt på at klare det. Jamen, men der var der også et eller andet galt, så jeg jo bare ikke kunne dø. Så det var perfekt. Kunne du ikke dø? Nej. Du, er du Harry Potter, eller hvad? Drengen, der er overlevet, eller drengen, der ikke kunne slå sig ihjel, eller... Hvad er det for en achievement? Det ved jeg sgu ikke. Du har levitatet 50 blokke for en shulker. Fedt. Nice. Trist. Nej, men jumperone bani! Jumperone bambini! Hvorfor er du en lille kanariefugl? Det er fordi, jeg er tysk! Du er død. Nej, virkelig. Hvad skal vi ned i det der? Er det en dropper, vi er ude i, eller hvad? Nej, det er en hopper. Okay. Jeg er videre for det der, så... Du skal ikke spørge mig. Jeg er rigtig nede. Det er selvfølgelig altid noget, så jeg kan se det. Skal man bare hoppe ned i vandet? Ja. Og så skal du ind derfra, og så skal du hoppe op. Og hvis du dør der, så dør baby. Okay. Var det bare det? Hvad? Det tror jeg da. Nå, ja, det var meget svært for mig. Du er god. Hej, tillykke med det. Jeg ved ikke hvad... Jeg tror, jeg sprang noget over, jeg ikke skulle springe over, men... Jeg er i hvert fald her nu. Nice, jeg er også lige klaret den der, da du gik ind i døren. Okay. Så jeg kan trykke på en knap, så du kan sprunge levelet over, faktisk. Men det vil du ikke. Jo, jeg vil gerne have det her overstået. Nej, Cooper, det skal ikke overstås. Det er rejsen, man skal nyde. Vi er i mål nu. Vi er i mål. Det er... Du kommer hurtigt efter den. Skal man bare hoppe på tværs af de der, der er? Hvad for nogle der? Og så skal man gå langs væggen, og det er lige meget, hvilken side man vælger at gå til. Du klarer det så fint, Cooper. Jamen altså, jeg har da også engang gået til parkour. Nej. Du havde brækket alle ben. Hvorfor får man en lille trøje? Er det for at kunne klare den? Ja, men jeg tror ikke rigtigt, at man... Den virker ikke super nødvendig. Nej. Vi mødes på niveau 69, så runder vi af der. Okay. Fordi det er et dejligt rundt tal. Jeg skulle til at sige, hvorfor 69? Fordi det er på grund af lov? Rundt tal, og så også fordi, at jeg skal lave aftensmad. Jamen, tja, bro! Okay, Cooper, jeg klarede det der på første forsøg. Jamen, tillykke. Det er ligesom at sige... Hvad er det ligesom at sige? Det ved jeg ikke, altså, det er jo bare... Du er død.
Jamen, altså, det er ligesom at sige, jeg fik fuld score i læsetesten. Ja, ja, men altså, folk har forskellige prioriteter i livet, og min prioritet er ikke at være god til parkour, men at... Jeg ved det ikke, altså. Jeg prøver bare... Altså, det jeg prøver at sige er, at der er plads til alle, med forskellige kvaliteter og egenskaber. Helt sikkert. Jamen, jeg bliver ved med at hoppe i lavet, og så er jeg, altså... Ja, godt. Jeg kan finde ud af at læse, det kan du ikke, og du kan finde ud af parkour, det kan jeg ikke. Jeg ved det ikke. Men det er faktisk ret simpelt parkour, det derovre. Hold nu kæft! Det er, altså, det er det. Det er ikke noget momentum jump eller noget. Ikke momentum eller headhitters eller... Det er også bare blokke. Ikke... Jamen, altså, hvis du fortsætter på den her måde, så bliver du blokket, altså. Skriv et indlæg på min blog. Han der Nufi der, han er bare irriterende, altså. Irriterende. Irriterende. Det skal vi ikke tåle over. Hvor er vi bare irriterende? Du er immunitær. Er jeg nu også det? Hey, kommer du klar den? Ja. Var det ikke rigtigt det der lave noget? Det var rigtig nemt, faktisk. Jo, men det var det da. Det var det da. Altså, det var det bare, der var sådan... Så er det dig. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen, Rik. Jeg tror, vi skal derovre. Skal vi ned i slime? Slime flyder langt. Kan man det? Hvorfor kan man det? Ja, det ved jeg da ikke, men altså... Why is it bouncy? Hvad? Hej. Vi skal altså klare den her nu, Nufi. Lagede du på en trampolin? Hvad? Lagede du på en trampolin? Jeg var faktisk godt på en trampolin i går. Okay. For første gang i rigtig mange år. Stakkels trampoline. Oh, bars! Jeg var på trampolin i går. For første gang i mange år. Ja, og jeg lavede en salsa. Ja. Det var da rigtig nok sejt, hva'? Ja, det troede jeg ikke, jeg kunne mere. Jeg troede, jeg brækkede ryggen. Eller det troede min mor. Min mor havde tænkt, nu brækker han ryggen. Men din mor er også gammel gymnast, så hun kunne jo ligesom sige, at du gjorde noget forkert. Nej, hun var udspringer. Er det ikke det samme? Er man ikke gymnast, hvis man udspringer? Nå, jeg vandt! Nufi! Jeg kom først til level 69. 69. Held og lykke med... Held... Blit! Hallo, vi skal lige lave en outro. Åh, hvad var tingene? Killer Robots. Rabbits. Robots. De gør ondt. Killer Robots. Alle, de gør ondt. Hallo, jeg bliver dræbt af sådan en der. Killer Boner. Nå, drenge og piger. Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis jeg kunne lide den, så håber jeg selvfølgelig, at I smider videoen tilbage. Og hvis I kunne tænke jer til mere, så... Vent, hvad sagde jeg overhovedet? Drenge... Du er tilbage til et andet level. Ja, altså... Drenge og piger, vi vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis jeg kunne lide den, smid videoen et like, smid os hjernes gerne en kommentar. Husk selvfølgelig at subscribe til os begge to. Og hvis der er I subscriber, så har Nufi lovet, at han vil uploade dagligt de næste 30 år. Så det skal I selvfølgelig huske at gøre. Og så ses vi snart igen til en ny video. Hej hej.